Hej YouTube. Hej YouTube! Fuck, læk. Mads Rassen her, og jeg skal ikke tage jer, at det ikke er mig, der filmer. Ej, det er bare fordi, vi ikke filmer min kanal. Vi filmer på Pink. Den pinke gamer. Det er cool. For helvede. Jeg fik læk. Det er Pink Gamer, det er vi spiller med. Og vi spiller Inplay. Inplay. Fuck, Jeg håber, at YouTube har forstået det. Inplay. Lol, jeg lækker. Det var da helt vildt, så meget jeg lækker. Okay, den bare rykker sig. Fuck, jeg er ikke engang. Det var da helt vildt. Hello. For helvede, Markus. Jeg kan ikke klare det, når jeg har læk. Så skru ned på kvaliteten. Ja. Ja. Fedt, mand. Så skal jeg først ud af banen. Nej, der var Nej, det det. skal man ikke. Jeg kan ikke se! Jeg kan ikke se! Jeg kunne ikke se det! Ja, den vil jeg gerne have. Nej, den der vil jeg have. Nej, den der vil jeg have. Jeg kan ikke bestemme mig. Jeg ved, hvad jeg skal have. Au! Mathias! Fordi at børn kommer. Okay, jeg havde den på god, min kvinde. Mathias! Nu kommer han! Jeg er lige Nu den. kører du! Ikke dræb What? mig. Han løber jo lige forbi ham. Jamen, jeg er også i gang med indstillinger. Så godt For nok. helvede, så dø! Fy. Taffy! Ja, vi tabte. Jeg kunne ikke, eller jeg skudte ham fucking i hovedet. Man gad ikke dø. What? Jeg har en shotgun til hovedet. Fuck, lag! Der er lag! Nej. Læg. Fuck læg. Eller jeg har lag på. Det har jeg også. For helvede, jeg tror vi skal finde en ny bane. Noget nyt. Jeg er altså nødt til at gå ud. Hvorfor? Fordi lag er så meget. De stemme, den lægger også. Ja. Hvorfor begynder vi ikke? Det tænker jeg altså også. Så. Om jeg tror, jeg går. Jeg går ved flud. Nå, men hej YouTube, så går jeg. Læk. Din stemme, den lægger af helvedeste. Farvel. YouTube.